Velkommen til Distortion Ø. Hey man, dejligt at se dig. Hej. Du er mega god som DJ. Jeg er pissefed. Hey, velkommen til vloggen. Vi har lige en brandbil, der skal forbi. Velkommen til Distortion Ø, eller vi spiller på Reften, så det er faktisk gratis til den gratis havnefest. Men bookeren var sådan, Kasper, vil du spille til Distortion Ø? Og sådan, det vil jeg gerne. Men så nu... Så... Hallo. Hallo. Vi skal ud bag. Så nu er vi her. Let's go. Sker der til? Ja. Du spiller der? Jeg spiller der. Helt væk. Skal du så ikke bare lige komme ned med det til det der? Jeg spiller det til 23. Okay, vi ses jo. Ja, det var Tim fra Nus Distortion. Jeg var stage manager og konferencier på Sound Venue scenen på Nørrebro i går. Jeg tror Mike har taget et billede af dem her. Ja. Så kan du se noget, kan jeg lige smide Dos Santos her, og lige lidt Barcelona her. Kæmpe vibe det der. Ja, og så er vi så på vej herude, ikke? Så det er meget fedt. Sjov, han lige kommer, altså lige der. De har kontor heroppe i den grå bygning. Men hvor fanden er mit navn hen? Ja. Du er Mr. Silent. Nå, men vi er her. Jamen, jeg tror bare, det er plakater. Jeg har en idé om det er over i midten, men jeg ved det ikke. Det er da lidt sjovt. Næste år så har vi... Hej Kasper. Hey man, dejligt at se dig. Det bliver spændende det her. Vi har lige taget beslutningen og rykket det derudfra herover, så vi er bare lige lidt kaos lige nu. Så hvor skulle det stå helt under den der? Derovre teltet, der stod det for 2,5 minutter siden. Nå, det synes jeg ikke. Nej, det blæste helt sindssygt derude. Ja, okay. Så nu er vi lige rykket herover under det. Ja, så... Jeg er fandme røvspændt på, hvad det bliver. Ingen ved det. Nej. Om vi bare skal stå og hygge og spise mad i 8 timer eller noget. Det tror jeg også, vi skal. Ja, og det kan du starte med her. Bananer til mad og drik. Hvad er mere, hvor det kommer fra? Nå, jeg vil lige bytte til. Bytter vi bare lige de her 2 piller. Det bliver jo også spændende at se på et eller andet tidspunkt, om de så alle sammen er grønne, eller alle sammen er røde, det var det sådan lidt. Men der er jo nogle fordele ved at komme først. Det er det. Jeg tror, det bliver rigtig fedt der, når vi får fuldt i gang. Den må sgu da komme et eller andet sted derovre. Ja, siger du? Ja. Solen, det er fordi jeg bor i Nordhavn, og jeg har solopgang heroverfra, så solnedgangen må være derovre. Ja, det skal nok meget godt. Hvad tænker du på? Jamen det er fordi, det tror jeg bliver nice. Ja, men helt sikkert. Hej. Skal jeg ikke bede om snakke dansk? Depends. I want to have a peach cola with no sugar. And you? Ja, fint. Yes. Du kommer jo til at være den første, der skal stå og vibe mig, bare for ligesom at skabe flow. 100. Tak. Good out, sugar. Skal du have med sukker? Han, det er typer ikke. Er du syg eller sådan noget?
På det der energiniveau der, det sukker ødelægger energiniveau. Is this without sugar? So the red now. Zero, super zero. Super zero, let's go. You know the story? Oh, I thought you could tell me. Tak. Fuldstændig. Let's go, Mike. Kan du hjælpe mig lige 2 sekunder? Ned. Jeg har ikke en skid, der styr på en DJ-pult. Kun styr på headsetet. I er på Hvad vil du vide? Brave Stage, Jeg kan ikke få noget, der kommer ikke noget lyd igennem. Kom nu. så der er singer nogen her. Jeg kan også se, der kommer ikke noget ud af masteren. Det gør Oj, hvad gjorde du der? Det er skruet op. Og det er skruet op for kanalen. Det har jeg sgu da sprøget på gang nu. Jamen, jeg har også skruet op for masteren. Det er masteren her, hvor men at fantastisk. lydniveauet ligesom kommer fuldt ud. Fedt. Ej, men nu er der bare en banger på, jo. Ej, men altså. Hej. Nej, det er lige meget. Var det godt i går? Nej, fucking travlt. Vi er oppe på en scene. Jeg troede kun, I havde den der inde i tunnelen. Ja, og så blev vi lige booket til at lave lidt forskellige Distortion Queer scenen og 1-7 scenen og... Det er da meget fedt. Det er dejligt, ikke? Ja. Men du var også bare med 200 i timen hele dagen. Det er der, hvor man glemmer at spise. Jeg afviklede samme video siden. Korrekt. Shit. Jeg har også været travlt. Ja, det er selvfølgelig samme det der med at komme ud og så sørge for, at produktionen bliver styr på det, de skærer ud, og så kommer jeg ud, og der er sat hegn op. Det er det. Okay. Og så skal det være sådan, så skal du ligesom sørge for, at artisterne kan komme ind og have det nice, og der er drikkevarer, der bruger, og der er alt det der. Ja. Det er afviklet, ikke? Ja. Det er med mange bolde med. Og så konferencere os. Du skal ligesom præsentere. Det var du også. Ja. Fedt. Ja, okay. Det var lidt dobbelt at lave alt på en gang. Ja, men i år der havde jeg hjælper. Ja, Jeg slægt på dem. Take one. Du tænker, jeg fortsætter? Jeg har aldrig nogensinde været på det der. Ja, okay. Så jeg tror, at hvis jeg var, så havde jeg nok ikke. Kan jeg ikke lige få dig til at starte med her? Jo, det er bare... Det er meningen, vi skal have noget pop-up. Hvad siger du? Det er meningen, vi skal have noget pop-up for at dække for vind. For ellers så begynder nålene at skippe, og pladerne flyver af. Ja, men altså, så lad os lige vente, så kører vi bare de her 2 indtil videre så. Var dig, der taggede mig et eller andet? Ja. Jeg kunne ikke finde den plakat. Nej, den er foran indgangen til. Men der står ikke mit navn på godt, det var bare dig, der taggede mig. Ja, det var bare mig. Ja, okay, jeg var sådan lidt Mike, der mit navn hænger herovre, men det gjorde det så ikke. Der står bare Silent. Der står sej. Ja, jeg er sådan lidt DJ Silent. DJ Silent. Ja, det var det første Mike kan sige. Det er bare dig, der er DJ Silent. Ja. Girl in the world, like I'm the only one that you ever love, like I'm the only one that knows your heart, only one. Like a thief in the night, go hold me like a pillow. Okay. Cause I'm too messy and I'm too fucking clean. You call me get a job and when I'm clean and I'm too perfect to open my big mouth. I want to be me.
It's another love. Oh my God! What a save! Line smutter hjem, jeg har en land, der venter på mig. Det er mit fucking nummer. Det er mit fucking nummer. DJ, jeg mener det. Tak. Det er også lidt akavet her hen over. Du var mega god som DJ. Jeg var pissefedt. I har også været her, ikke? Hvad? I har også været her, ikke? Det har vi. Altså, det var så fedt. Og grøn kanal. Altså, jeg har aldrig prøvet at sejle, det skulle være nice. Det har jeg heller ikke, og jeg var sådan lidt, vi kommer ud, så er der det her setup, og jeg var sådan... Det er min vlog. Nå, fuck med dig. Linker jeg. Vi liker. Det sidder så igen. Ej, det skal vi gøre igen her. Kan vi ikke gå længere ud og lave det? Jo. Sindssygt godt gået. Sindssygt godt gået. Tak. Det er det. Tak, Magnus. Tak, Den grønne. Tak. Den grønne er det bedste. Og tak, fordi du siger det. Det er mega sejt. Ej, ja. Altså, det kan noget ud af. Ja. Det er fedt. Tak, Magnus.